Hej så. Jeg skal lige tale med dig, så snart at du er færdig med de kort, ikke også? Ja, kan jeg bede om at træde på skridt tilbage? Jeg skal nok lade være at kigge på din kode, men du skal holde hænderne op, hvor jeg kan se, ikke også? Kan du lige træde nogle skridt tilbage for mig? Nej. Jo, jeg står her og hæver penge. Så må du aflyse din transaktion, ikke også? Så vi skal lige tale sammen. Og så kan du hæve penge bag. Okay. Hold hænderne frem, hvor jeg kan se dem. Og hvis du er i tvivl om det, så er det for politiet, så skal vi lige tale sammen herovre. Hold hånden op, hvor jeg kan se dem, så bare hold punkten i hånden herovre, okay? Hvorfor? Det er du ikke hjemme til at påbyde mig. Det har jeg. Hold hånden op, og så går vi lige hen, så snakker vi om det herhen, når der er fred på. Hold hænderne flettet om foran dig, ikke også? Det har du ikke hjemme til at påbyde mig. Det har jeg. Nej, det har du ikke. Det har du ikke. Gider du godt lade være med at røre mig? Du har ikke hjemme til. Du har ikke hjemme. Hvis du ikke kan slappe af og gøre som jeg siger, så tager jeg telefonen fra dig. Det har du ikke hjemme til. Jo. Du skal høre her. Nej, du har. Så snakker vi, ikke også? Må jeg spørge, hvorfor det er, du antaster mig på den måde? Det har du slet ikke hjemme til. Du bliver sigtet for lov med at sende stoffer, du ikke pligt til at udtale til politiet. Jeg ved godt, du gerne vil filme, men det, skal. Det må jeg godt under en sigt. Ja. Må jeg spørge? Nej. Nu skal du gå med mig herind. Jamen, kan du lige lade være ikke, med at jeg skal nok, med nu. Jeg skal nok så filme. Så tager jeg dig med dig ind, ikke også? Må jeg spørge, hvad det er? Og så er den ikke længere. Ja, så nu går du med ned forbi her. Så ligger du kameraet på jorden her, for nu skal jeg til at snakke lidt med dig. Må jeg spørge, hvad det er? Gider du ikke godt lade være med at afbryde? Gider du ikke godt lade være med at afbryde? Du har ikke emnet til at holde mig med det. Læg kamera ved. Jeg skal visitere dig nu, og så kan vi snakke om alt det her bag. Og det er der er ingen grund til mistanke, for at du har overtrådt din lov som lov. Vi kan ikke lov med at det har jeg talt. Hvilken mistanke er har du noget, hvor jeg må jeg spørge? Jo, jeg snakker bagefter. Nej, hvis ikke du gør, som jeg siger nu, så må jeg gennemtvinge den her visitation. Det gider jeg meget gerne have, at du hjælper mig med det. Har du noget på dig på lovlig visitation, og jeg føler mig yderst krænket lige nu? Der er en klageoverledning, og den får du bagefter. Lige nu spørger jeg dig, om du har noget på dig. Jeg spørger, nej, det har jeg ikke. Må jeg spørge, hvad du mistænker på dig? Det er ikke en mistænkelig adfærd. Nej, det du gør godt. Nu begynder jeg at mistænke dig, og så... Det der, det er hjælp mig, eller du hjælper. Det er et overfald, du laver for mig, det der. Og du har ikke noget på dig, ikke? Nej. Godt. Det er et overfald på dig. Du får en klagehold ind, så snart vi er færdige. Men der er kun længere tid, jo mere du modsætter mig. Du står og krænker min personlighed. Nej, det gør jeg. Jo, det gør det. Det her er yderst krænkende. Det er min grundlovssikrede rettighed. Du står og krænker det her. Du har ikke hjemme til at udføre en institution. Det er en lovlig institution, der foretager det overfald, der foretager på mig. Du har ikke noget på mig. Det var ikke noget flot eller noget, men det er bare, det føles nejligt. Overfald, du laver på mig, uden hjemme. Du har ingen hjemme i loven til at foretage den her institution. Fordi du overholder ikke retsplejelovens regler på en gyldig mistanke. Det er retsplejelovens paragraf 794. Det ved du også godt. Jeg kender godt. Ja, du har ingen gyldig mistanke grundlag til at udføre den her visitation. Kan jeg få dig til at tage jakken af? Jeg ligger den stille og roligt her. Du behøver ikke lægge nogen telefon. Du skal rejse op nu. Og så ligger vi den her, ikke også? Ved siden af din telefon. Og lige den siden her. Nu tager jeg mit kørekort. Jeg låner dit kørekort til at notere den. Jeg har lidt det her tilbage, så jeg skal gøre det. Nu ligger du så kørekort hernede igen. Ja, godt. Nu ligger han tilbage i din lomme. Hvad hedder du? Nikolaj. Hvad hedder du med Nikolaj? Roster. Nikolaj, kan du se eller K? C. L-A-I-J. I. Og Roster, siger du. Roster. Roster. Nu skal du høre, nu dækker jeg dit kamera til, og det gør jeg, fordi det næste, jeg skal, det er en lille smule personligt. Så det er der ikke nogen, det er ikke nogen grund til, at jeg filmer det kamera. Nu rører han min ben. Det er bare rømme. Nu rører han mig op i sættet. Hop, det er lidt for. Det gør ligesom en fødselsdag. Med 500 udsatser. Nu rører han min strømper.
Nikolaj, hvor bor du? Kortvej 2. Så lige et lille skridt der. Og så løfter du lige ud. For mig, vi går bag jer. Så er det du får en Matteo ud, den Matteo. Du får en Matteo ud med bukserne. Det her er ikke det. Jeg skal se, hvad du har med også. Nu skal jeg høre, hvad du gør. Træk dig og hånden ned og hold. Så jeg ikke ser, at du ned og rene. Så træk dig ud i bukserne, så jeg ikke ser, at der ligger noget i din bukserne. Du skal ikke trække ned i bukserne. Og du skal ikke vise mig, hvad du har. Det skal du bare dække. Det gør du nu, så jeg ikke ser, at du har noget nede i bukserne. Træk lidt mere ud i bukserne. Yes. Og så vender du dig. Træk ud i bukserne. Så er Marken her, der tager den sko af først. Så spørger jeg alle mennesker 67. Mål? Ja. Tak skal du have. Og så må jeg tage på igen. Har du sko hernede? Så må du gerne tage dine sko på igen. Jeg spiser den til mig. Ja. Må jeg spørge om mistankerne er hjemme, der er bare for nogle sager nu? Det er de mistænkelige adfærd, der er oppe på rummet. Den mistænkelige adfærd, hvad ligger den mistænkelige adfærd? Det ligger blandt andet, at når man ser mig, så prøver man at undvige mig sådan ting. Så det gør jeg ikke. Jeg var på vej hen for det. Prøv at høre. Det er politiet, der snakker med os, og så skal man høre. Der kommer klageret, så snart vi er færdige, og der kan du klage lige så klart, som du har lyst til. Og så jeg skal nok forklare dig præcis, hvordan du gør. Okay? Nå, det ved jeg så godt, jeg har gjort det. Derfor får du den alligevel også. Må jeg vende dit navn? Nej, nu er det. Nej, jeg er ikke tage med. Har du ved vores råd? Jeg har ikke tage op med dit navn. Tag du nu din sko på, og så snakker vi om tingene bag efter, okay? Jeg har ikke tage op med dit navn. Jeg må bruge mig hen i Sverige. Okay, det er en anden magt, du ryster meget. Det er da klart, jeg er lige blevet på en regnestation. Det synes jeg er ret ærgerende. Det synes jeg er en krænkelse på min person. Jeg er ked af det. Specielt når du laver en lovlig visitation. Det her er altså grundlovssikret rettighed, vi snakker om. I øjeblikket er meget rødeligt. Det kan ske i en stresset situation. Det kan du bestemt. Jeg mener, det er en stresset situation, det her, at du lige har nøgen visiteret. Nej, nej. Det føler jeg ret krænkt. Det er altså rettighed. Nu spørger vi lige på, hvem du er, ikke? Det tager længere tid, når du går op med de sidste 4 sider. Men snart vi har fundet ud af, hvem du er, sikkert. Det er også rigtigt. Du har oplyst præcis, hvad du har fundet. Det er jo fint. Det har været ret. Det gør bare, at det tager lidt længere tid, lige at finde frem til, hvem du er. Har vi lige så? Er det sådan en normalt? Er det lige? Er det lige? Er det lige? Er det lige? Nå. Okay. Har du noget, du gerne spørger? Det er bil, ja. Nu vil jeg gerne være en digitalnummer. Det får du ikke. Du får et patruljenummer. Hvad hedder nummer? EC31. Og hvad med din kollega? EC31. Nej, den får. I har et værre. Jo, I har. Hvad var det, du gerne vil have? Hvad var det, du hedder? Det hedder Nikolaj. Nu skal du tage din jakke, og så skal du tage din mikrofon, og så kommer du med ud. Du får et patruljenummer, og det er det, du får. Jeg skal bede om dit navn. Du skal komme med ud, nu du får ikke et navn. Du skal lade mig være, men du skal ikke genere. Jeg skal også bede om dit... I har pligt til at oplyse jeres navn og tjene. I har pligt til at oplyse jeres navn og patruljenummer. Nu skal du komme med. Du har fået et patruljenummer på os begge to. Nej, det er ikke... Hold nu op. Jeg skal også bede om dit navn. Det har du også pligt til at oplyse. Det har du pligt til at oplyse jer før resten af loven. Det ved du også godt. Nej, du har lige lavet et overfald på mig. Hvis ikke du kan finde ud af at hisse ned, så bliver du bortvist fra den her station. Er det forstået? Du har fået et patruljenummer, og du har dit eget personnummer, og det er mere end rigeligt. Okay? Jeg skal bede om dit navn. Du
Enten skal du tage metroen, eller så skal du forlade stationen. Du har pligt til at oplyse mit dit navn. Nævner, enten går du ned og tager metroen, eller så forlader du metroen. Du har pligt til at oplyse dit navn hjemme for retsplejeloven. Så følger jeg dig ud. Kom, så er det op. Du har ikke hjem. Gider du hånden af vej? Nej.